Hej så alle sammen, det er Hamon her, og i dag så vil jeg gerne lave den her giveaway, hvor jeg gerne vil give jer en hjemmeside, som er en lidt mere virtuel ting i forhold til alle de andre, fordi at de giver jer en eller anden fysisk ting, f.eks. et spil eller en eller anden form for laserpen ting. Men jeg vil gerne være lidt mere original, og så giver jeg noget andet, fordi jeg har ikke noget, sådan, I kan bruge til noget. Så ja, jeg vil gerne give jer en hjemmeside, og nu tænker jeg sikkert, at jeg laver en eller anden form for Lucas Nielsen-agtig ting, men nej, det er det bliver ikke en blog. Det er det blandt hjemmeside, som bliver designet af dig, men lavet af mig. Men vi kommer til at arbejde tæt sammen omkring, hvordan den her hjemmeside skal se ud. Og hvordan det bliver lavet. Og selvfølgelig så vil jeg prøve mit allerbedste om at gøre den her hjemmeside så godt som muligt. Og selvfølgelig så vil den blive kompatibel med alle browser, og der vil ikke være så meget degadar med hjemmesiden. Det er forhåbentlig i hvert fald. Så det, I skal gøre for at deltage i den her, det er at lægge en kommentar ned i kommentarsektionen, hvor I fortæller omkring, hvad hjemmesiden skal handle om, eller hvordan den skal se ud. Det vil i hvert fald hjælpe mig meget, fordi så har jeg en idé omkring, hvad I har i tankerne, når I skal lave den her hjemmeside. Og I må også gerne lægge en video-respons. Eller nej, det ved jeg ikke. Nej, det er bedre bare lægge en kommentar. Bare lægge en kommentar. Det er bedre, fordi så kan jeg vælge dem lidt bedre, fordi at jeg vælger dem via random. Ikke random.org, men jeg vælger den tilfældigt. Så ja. Og jeg vil blive meget glad for, hvis I liker den her video og del den her video ud på Facebook og Twitter og alle de andre sociale medier, og at I er abonneret på den her kanal, hvis I vil det selvfølgelig, men det behøver I ikke at gøre for at deltage. Så ja. Den her giveaway, den kommer til at blive en måned lang, sådan cirka. Der kommer lidt mere information omkring det i beskrivelsen, så tryk på den der vis mere knap der, for så står der mere omkring det. Så ja, så det jeg gerne vil gøre lige om lidt, det er at fortælle jer omkring de ting jeg havde i tankerne med den her giveaway, og hvad for nogle restriktioner der er med den her giveaway, fordi at selvfølgelig så kan jeg jo ikke lave alt, så jeg i hvert fald prøver så godt som muligt at gøre den godt lavet som godt som muligt, men jeg kan ikke lave alt, så som I kan se lige om lidt, så vil jeg vise hvordan den ser ud. Som I kan se her, så er det her min egen hjemmeside, som jeg ikke har givet ud endnu, men forhåbentlig får penge til at gøre det. Og en anden ting, det er, at de restriktioner, der er i det her, det er netop, at for det første, så bliver det her lavet i HTML og CSS, og meget, meget, meget let POP, fordi at der er nogle meget nemme ting, man kan gøre med POP. Men det kan ikke blive til lavet i JavaScript, fordi jeg ikke har lært det endnu, og nu tænker jeg sikkert, at sikke en idiot, at han ikke har lært JavaScript eller noget. Men det jeg gerne vil ligesom gøre med den her med jeres hjemmeside, det er at den skal blive kompatibel. Undskyld, med alle browser, så man ikke behøver at have JavaScript eller et eller andet script så at kunne køre hjemmesiden. Fordi det her, det bliver en plain HTML CSS kode, hvor at alle kan gå ind på den uden så meget som at tænke på at okay, vi måske installere en eller anden flash eller sådan ting for at kunne køre den. Så ja. Som I kan se hernede, så har jeg sådan CSS-kompatibel og HTML 4.01 og 5 kompatibel. Så der er det også en ny sådan lidt sådan også meget moderne den her hjemmeside. Men som I kan se, så er det måske ikke det bedste, det ser ud. Men jeg synes i hvert fald, jeg er meget tilfreds med den her, og jeg har selv lavet det hele fra bunden af. Hvad det hedder, formålet også med hjemmesiden, det var mest for at lave en portfolio for alle de ting, som jeg havde lavet, for alle de ting, som jeg havde lavet, som kunne måske give mig et job. Og jeres hjemmeside, det kommer også til at komme med i den her, kommer også til at komme ind på den her hjemmeside, fordi det er en del af min portfolio. Og selvfølgelig så vil jeg også prøve at se, prøve at få jeres mening omkring, hvordan den her hjemmeside overhovedet ser ud også. Og at hvis I synes godt om den hjemmeside, I får, så vil det også komme på hjemmesiden. Så ja. Nu kan I lige se hvordan den ser ud her. Selvfølgelig så vil den ikke, så vil jeres hjemmeside ikke se sådan der ud fuldstændig, men jeg vil i hvert fald prøve at gøre den så godt som muligt, og I får selv bestemt til hvordan den skal se ud. Så vil jeg prøve med min allerbedste evne til at kunne lave den så godt som muligt. Så ja, så som jeg sagde før, det kommer ikke til at blive JavaScript, der kommer at blive til meget lidt POP, men og en anden ting, det er også, at den her kommer
heller ikke til at komme ud på en eller anden decideret webhotel. Den kommer til at jeg giver jer alle de filer, I skal bruge til at kunne lægge ned på en webhotel, altså både CSS-koden og HTML-koden. Så ja, dem får I, og så kan I gøre lige hvad I vil med dem. Og selvfølgelig så kommer vi til at snakke sammen omkring, hvordan den skal se ud. Og at jeg måske vil, så kan det være, at vi kommer i kontakt over i Skype eller sådan noget den stil. Men det kan vi se til, når den person har vundet, hvad han eller hun synes, der, der er bedst. Så nu vil jeg helst ikke kede jer for meget med den her video, så ja, tak fordi I så med, og hvis I har nogle spørgsmål, så stil dem lige ned i kommentarsektionen, eller bare kom med en videorespons, hvis I har nogle spørgsmål, så ja, så vi ses. Peace.